Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag skal jeg vise jer en teknisk detalje. Det at sy en linning på et par bukser eller nederdel, det kan man måske have haft lidt udfordringer med. Men der er jo selvfølgelig noget hjælp at hente i form af noget bånd, vi kan stryge på, noget stabilisering, som gør, det bliver meget nemmere at styre ens linning, så vi får en flot lige kant op i toppen af vores bukser eller nederdel. Her for eksempel på bukserne har vi en linning syet på, faktisk med to stykker stof, og hele vejen rundt har vi en fin lige kant med sømmerum bukket væk. Og det er simpelthen ved hjælp af det her stansebånd med sømmerum i begge sider og den øverste kant af forlæft, der gør, at det bliver nemt at styre. Jeg har lavet en lille prøve her, så I kan se, hvordan vi syr linningsbåndet på. Og jeg har strøget mit stansebånd på. Det her det er den, der hedder 2,5. Den hedder faktisk 10, 2,5, 2,5, 10. Vi har 10 mm, 25 mm, 25 mm og 10 mm. Og det er den måde, man angiver dem på. Denne her er for eksempel 10, 40, 40, 10. Og kanten er strøget på mit stof helt ud til kanterne, så fliselinen dækker helt ud i kanterne. Så har jeg min lille mini-nederdel her, hvor jeg har gjort alt færdigt. Jeg har sydt lynlåsen i, og jeg har simpelthen nu min rå kant oppe i toppen af linningen. Og jeg starter med at sy båndet på fra vrangsiden. Og jeg skal have et lille overfald, så jeg kan få en knap til at lukke min linning med. Så jeg lige starter sådan 4 cm inde her på båndet. Og så lægger jeg den simpelthen kant til kant, fordi jeg har lagt en centimeter sømmerum til for oven i min nederdel. Og det er selvfølgelig her, det er vigtigt, at man har prøvet sit projekt, så man har nogenlunde styr på, at man rammer den rigtige taljemål. Og så starter vi her helt ude i kanten af båndet. Og så syr jeg i den første rille her. Så nu ligger jeg simpelthen min søm lige midt i den første rille. Og hvis jeg møder nogle sømmerum, så er det vigtigt at tænke at få dem foldet den rigtige vej. Den her lynlås, den sidder midt bag, så jeg vil for eksempel gerne have sidesømmen til at pege ind på forstykket. Det er det, der giver den pæneste løsning. Man kan også godt ske, at jeg skal have lidt holdning i stoffet. Nu er det her meget fast lærred, men har man noget, man skal styre, jamen så har man muligheden for at lave lidt holdning i nederdelen til linningsbåndet. Så altså har vi brug for holdning, så simpelthen lige læg fingrene ind med lidt afstand og fold fingrene en lille smule sammen. I kan se, hvordan stoffet buler her imellem. Og så lægger jeg låg på med linningsbåndet. Så på den måde kan jeg ligesom holde min nederdel stof ind til linningen. Samtidig har jeg styr på min markering, og her kommer jeg til midt for. Den har jeg klippet i linningsbåndet, og jeg har klippet det her i nederdelen. Så jeg får tingene til at passe hele vejen rundt. Jeg mig afslutningen her, og her skal kanten bare flugte lynlåskanten, så jeg har bare lige en centimeter ud over kanten. Jeg plejer lige at tjekke, hvor langt jeg har fra min lynlåsafslutning og op til starten af sømmen, fordi det er den, jeg skal ramme præcist herover, så jeg får en lynlås, der passer lige over for hinanden. Så jeg har sådan lige 5-6 mm fra metallet og op til sømmen her, og det skal jeg så ramme her igen. Sådan her. Så har jeg igen den samme afstand fra metallet op. Og det vil sige, at når vi nu man lige skal tjekke her, lukker lynlåsen, at linningsbåndet kommer til at flugte over for hinanden. Jeg har altså præcis den samme højde på afslutningen her i hver side. Så skal vi have lukket enderne her i linningen. Og det her det er den korte side, den der kommer til at flugte lynlåskanten. Og der sørger jeg for at vippe mit sømmerum op, og det kommer faktisk helt automatisk, fordi båndet vipper så dejligt rundt om den her kant, der er stanset ud. Så jeg vipper den op,
Så folder jeg igen i den øverste kant, og så folder jeg sømmerummet op sådan her. Og så syr jeg helt tæt til min kant her. Jeg har en centimeter sømmerum. Og laver lige hæftet lige i afslutningen af sømmen. Sådan her. Så har jeg fået min kant lukket af, og jeg klipper hjørnet skråt af her. Så jeg ikke har noget, der sidder og fylder. Og så putter jeg lige sømmerummene til hver sin side. Sådan. Og så sætter jeg tommeltotten ind i, og neglen godt ned på hjørnet, og vipper rundt, så jeg får et pænt spidshjørne her. Så har vi en fin lige kant på vores ligning her. Og så skal vi have gjort det samme i den anden side. Der kommer sømmen jo så bare til at ligge noget længere ude, så jeg folder efter min kant, folder efter den øverste kant og folder sømmerummet tilbage. Og så skal vi have cirka 3 cm fra kanten af lynlåsen og ud. Så vi kan få plads til vores knaphul. Så har vi syet her ude i den anden ende, og jeg klipper igen hjørnet skråt af op i toppen. Sådan her. Samme princip med at flække sømmen herude i kanten. Og så lige godt med neglen ind i her og ved rundt. Hvis det er noget levende stof, I syr med, så er det en god idé at få denne her søm presset op i linningen. Det her er meget taknemmeligt, det folder sig rigtig fint efter kanterne her. Så har vi vores linning forberedt herude i kanterne. Og vi har den her med den lidt længere snip her. Så skal vi have syet en stikning hele vejen rundt for at lukke linningen. Og jeg kan godt lide at placere min stikning i forbindelse med en søm. I stedet for at starte op herude, hvor vi har noget knotværk, og vi har mange lag, jamen så starter jeg her ved min sidesøm, så jeg får et pænt flow, når jeg skal vende rundt ude i hjørnerne. Og nu folder jeg simpelthen igen det øverste sømmerum ind, folder efter den øverste linje i stansebåndet, og så skal jeg sy en stikning, kantstikning, helt ude i kanten. Stoffet skal lige dække min syning, som jeg har startet med at sy. Og igen, det folder sig faktisk af sig selv. Det ligger sig på plads helt automatisk, fordi jeg har stansebåndet indeni. Og så skal vi simpelthen køre en tur hele vejen rundt om linningen her. Jeg bruger en stinglængde på 2,5 mm til sådan noget arbejde som det her. Og husk, i mange af jeres symaskiner, der har I muligheden for at stoppe med nålen nede. Det er en rigtig god fordel, når vi skal vende rundt i hjørnerne. Så simpelthen hele vejen ud til hjørnet her. Og her holder jeg så med nålen nede, fordi jeg har bedt maskinen om at stoppe med nålen nede, og er klar til at vende. Nu er jeg her yderst på en kant, en lidt høj kant. Det vil sige, at der er slet ikke noget stof hen under transportøren. Så det er svært for en symaskine at komme i gang her. Så jeg bruger min vippedippe til at lægge ind under her. På den måde her, så har jeg et fint flow til at komme i gang her med de første sting. Hen til det næste hjørne. Og den stopper igen med nålen nede. Og på den måde kommer jeg godt fra start her helt ude i kanterne ved at bruge vippedippen, når jeg har en lille høj kant, jeg skal starte på. Så er det hele vejen hen over toppen af linningen. Så kommer jeg her hen til den anden side, den der er glat med lynlåsen. Og jeg tilrettelægger lige min sømmerum for lynlåsen puttet godt ind under her. Og tilrettelægger et stykke af vejen hen her, så det ligger færdigt og klar til, at jeg skal vende rundt i kanterne her.
til hjørnet, og maskinen stopper med nålen nede. Sådan her. Lægger lige vippedippet ind. Så kom vi op på det høje punkt her. Og sørger for, at vi har sømmerummene tilrettelagt. Dækker lige stikningen med kanten her. Og så går turen hen til sidesømmen, hvor jeg startede. Så nærmer vi os sidesømmen, hvor vi startede her, og jeg laver bare et lille overlap. Og en lille hæft. Så kom vi rundt om vores linning, og vi har en fin påsyet linning her. Og når vi vender rundt, så ser det fuldstændig magen til ud på den anden side. Stikningen rammer lige præcis i kanten af linningen. Og når vi lukker lynlåsen her, sådan her, så har vi et fint flow herhenover. Vi har fået stoppet linningen på det samme punkt på begge sider. Så nu er det lige et knaphul og en knap i, så er nederdelen færdig. Så gode fif til at få en pæn afslutning i toppen af en linning. Det kan sagtens lade sig gøre med nogle rigtig gode hjælpemidler. God fornøjelse.